okay, det her, det er det toilet. Den er faktisk ikke låst. Så her, hvis den sko ikke står der efter, så har vi tabt. Okay, så den første challenge kan du se her på skærmen. Og det er, at vi skal drikke shampoo. Det er dig. Så. Ja, ikke tage alt det der. Det er ingenting. Det var ikke det værste i verden. Okay, det er det. Og så prøv at spille. Ja, der kommer sæbe ud af din mund. Bro, min læber. Okay, imens han ordner det, så kan vi sige, for at gøre ham lidt glad, at jeg tager næste challenge. Okay? Det var et meget godt svar fra ham. Nu skal vi lave vores daglige workout. Vi laver lige 1000 push-ups. Og imens han lavede sin daglige 1000 push-ups, hørte vi en alarm. Hvad er det, jeg hører? Vent lige lidt. Det var simpelthen bare challenge-alarmen. Men før jeg siger, hvad den næste challenge er, så vil jeg bare gerne lige sige noget. En af mine venner sagde, at jeg aldrig ville komme op på 5.000 subs. Og jeg vil sige til ham, at det er forkert. Så derfor skal I subscribe. Okay, så i det her badeværelse har vi nemlig et skab med alt mit tøj og min storbrors tøj. Jeg skal se, om jeg kan tage 100 t-shirts. Jeg har sgu da ikke 100 t-shirts. Vi ser, hvor mange t-shirts jeg kan have på. Alle hans t-shirts. Ud. Bræ. Ud. Dem skal jeg så på. Okay, det her det er den første t-shirt. Ja. Og imens I låst har en masse t-shirts på, vil jeg lige sige, at I skal subscribe. For vi har nemlig lige ramt 3.000 subscribers. Kan vi komme op på 10.000 subscribers inden året er omme? Hør her, det lyder måske umuligt, men med jeres styrke er jeg sikker på, at I kan gøre det. Okay, og det her det er den tredje, fjerde t-shirt, du har. Ja. Okay. Måske skal vi tage en timelapse. Ja. Se. What the? Okay. Jeg er lidt bange for, at du kommer til at ødelægge det her. Hjælp mig, Sigurd. Okay, kan du snakke vejret stadig? Ja. Yeah. Det er godt. Hvorfor lød det i tvivl der? By the way, jeg kan stadig smage sæbe og shampoo ind i min mund. Alle mine t-shirts kommer til at være fucking svære, alt for store. Der er kun én tilbage, undtagen den der. Og så er vi færdige, og så... Ja, jeg ved literally ikke, hvor mange jeg har på lige nu. Ja. Fuck, de kommer til at blive alt for store. Jeg har ødelagt alle mine t-shirts. Jeg kan ikke få den. Og nu har jeg dem alle sammen på. Okay. Jeg kan love dig, for jeg har det varmt. Nu skal vi have dem af. Jeg tænker, det er den næste challenge. Det er bare sådan teamwork, det her. Ja! Vi fik dem af! Okay, der er gået 2 timer nu. Ja, det er sygt kedeligt. Vi ved ikke, hvad vi skal lave. Men jeg vil gerne lige sige noget. Jeg skal snart skide, så kan vi lige kigge væk? Jeg spiste Taco Bell i går! Holy shit. Jeg tror, han er i skidebukserne inden. Har du det? Fuck! Okay! Jeg glemte at tørre med toiletpapir. Har du lort hængende ud af røven nu? Okay, har du lort hængende ud af røven? Ja. Toiletpapir! Okay, nu får vi toiletpapir. Jeg kan stadig mærke det. Jeg ved ikke rigtigt, om I kan se mig lige nu. Men klokken, den er rimelig mange. Okay, I kan ikke se mig. Klokken, den er sådan rimelig mange lige nu. Så vi vil nok til sådan at gå i seng nu, og vi skal også i skole i morgen. Og pis, klokken lidt. Eller klokken. Det er lyst ud fra nu. Så klokken er nok sådan sur-agtig. Det er i skole. Sigurd sover stadigvæk, så vi skal nok være lidt stille. Prøv lige at gøre noget væk om. Sig. Vi skal op nu. Okay, Sig. Sig. Sig! Vi skal op nu. Den er 7:30. By the way, vi skal i skole klokken 8, så vi er basically klar til challenge. Jeg skal skide. Okay, ja, Sigurd, du husker mig lige. Du er skidt. Du skal tørre dig. Husk, tørre dig. Godt. Vi går lige her tilbage. Hen. Hvor færdig er det nu, Sigurd? Jeg har fået tacos i går. Har du skidt bukserne igen?
sætte skibukserne igen. Kom, Sigurd. Jeg laver et bad til dig. Jeg tænder noget vand her, okay? What the fuck? Du skal gå i bad! Okay. Nej, men Sigurd går i bad, så... Er du færdig med at gå i bad? Okay. Han er færdig med at gå i bad. Okay, godt. Vi ses. Du, nej! Okay, vi vil til at slutte videoen af nu. Vi skal også til her i skole. Nå, ses. Jeg håber, jeg har nyt videoen. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi uploader ikke den her video. Jo, vi gør.